Det her, det er vores Starflash. Vi lavede det oprindeligt til gedefluer, men det er blevet ekstremt populært til laksefluer. Starflash er 18 cm langt, det vil sige i total længde, når man folder det ud, er det jo 36 cm. Der er fire forskellige typer af fiber her i. Der er nogen, der er crimped, som de hedder, og så er der nogen, der er glatte, og så er der nogen, der er holografiske, hvilket giver nogle fede nuancer, og når det kommer i vandet, så mixer de rigtig fint ind imellem hinanden. Et rigtig, rigtig, rigtig fedt materiale, som har den perfekte stivhed, uden at være blødt. Så gedefluer og laksefluer er rigtig populært i det her materiale.